Og hvis vi dør, så skal vi spankes. Fuck. Let's go. Du er så bøsse. Han sidder og skruer ned for os. Hvorfor skruer du ned for mig? Hvor langt er du nået med Jell eller tournament? Jeg har sgu ikke rigtig spillet det siden i går. Jeg var ikke created Jeg en har lille ikke sagt smule. nogle slemme ord, det kunne jeg aldrig finde på. Jeg Det er er sgu også mere sådan lidt en lort selvfølgelig en challenge, nigga det der i 40. tournament. Momentum, Esben. Hvad siger du? Jeg hører dig meget mere end alle andre. Okay, godt, Lasse. Sig noget. Nej. Lasse? Gør det. Jeg er mere family friendly nigga i 40. Nigga 30. What? Nigga 30. Never give Hello. Tal pænt. Det jeg tager spændt. Ikke også? Amazing. Ved du hvad? Stop så. Mig? Ja, hvem ellers? Vi har en børnevenlig YouTube-kanal her. Jeg har den. Amazing. Den er til max Ærligt. 10-årige børn, så du må lige se den, Silas. Jeg siger, at jeg kan også skrue op for dig. Oj, Kabilame, han er med. Seriøst? Faktisk. Guys, toiletpapir. Folk. Jeg har faktisk She's hot. Jeg har faktisk spillet med Ginger. Ninja. Hey, dude. Oh, nice. Lad os Okay, guys. Hvad? Hvor lander tage vi den der, og så gå ind på højt. Jeg ved ikke. Skal vi ikke lande Jeg synes, vi skal lade en slap i shorts, så vi så går vi ud. slapper os selv. Og så gå ind i hul i muren. Det der hul i til højre. Okay. Yep, gå derind. Ej, det var bare sjovt. When damage at all, you lose your boost. Vi lander- eller noget satan Lander vi næst. der? No, jeg Nej, har vi lander allerede der. så Vi meget lander rush. der. Nej, ikke åbne kisterne. Åbne treasure rooms, når det er en clown. Jamen, der er to. Det Oh my letter god, bonus. she's hot. Anton? Altså, du Og kan... så... Ja, det gør jeg også. Inden du vælger, ikke også? Inden du vælger, så gå lige ind i shoppen. Det kan være, der er et eller andet. Jeg sagde bare, oh shit, you are hot. Jeg skulle da det. køb Nå, jeg BFFs. sagde det da. Det er jeg også. Er den en... Nej, den er egentlig ikke... Jo... Prøv at se min Jeg ved det ikke. er bananpapir. Du har Ja, Jeg kan det købe kan den, jeg og ikke så her. kan jeg købe dit fucking battery. Køb Jeg begge. køb Battery og BFFs. Wow! Hører du, Anton? Og så brug den. Og jeg har så fået en køb gave. kortet og sækken. Okay, der var langt nede der. Au. Jeg drikker lige nu. Så har jeg kun brugt det. Nej, ikke brug den ikke. Han er jo fuld. Fair. Så bruger de en... Bruger de en ace of... Nå, det brugte jeg. Du har 36 pumper. Ja, han er også Pyromaniac, så han er bare... Hvad skal vi tage? Med Taurus. Og husk, du kan heal med din bomber. Ja, ja. Men jeg har sådan noget, når jeg tager skade, så spawner jeg sådan 6 troll bombs, som bare går fucking efter alt. Jamen, du skal jo ikke tage skade, når du har Crown of Light, din clone. Anton! Han er allerede taget skade. Hvad så? Ja. Stenen, nu tror jeg fandme, vi... Nej, ikke kom ned. Nå, brug din kun. Nu Lasse. Min kugle? Ja. I give this poo plumber to you all the time, you and I. I give you this dick 9 to 5 all the time. Oj, der er balloner i spillet. Lad du være med at sige sådan noget, William. Nej, undskyld, det glemte jeg bare alt om. Hvad sagde En lille samfundstab. Han sagde, I give you this dick all this time. Eller all the time. Lasse. Undskyld. Mods kicker. Nej, Mods øjle mod.
William Stefansen, nu holder du. Ej, det går det bare det der. Hold din ostemad lukket. Jeg kan prøve at holde mine ostebøtter til mig selv, men du skal også til at vaske ned med din saltede agurker. Saltede agurker. Ja, der ramte jeg lidt. Hov, bossen er der. Lad os få, Lasse. Ej, jeg glemte lige, at Saber skulle også de der ting der. Au. Release damage. Åh, nej, Lasse. Jeg redder en masse. Og så brug det. Hvad? Brug det. På hvad? Dit space. Nå. Jeg fik den der fucking orm. Fint. Det er glad for, at jeg bager. Der er sådan en legendary A der til dig, Lasse. Men bare... Mads, bare placere en masse bomber. Så her. Lidt, så det kan give dig looten. Det kan jeg godt forstå. Jeg skal ikke bruge. Bojojoin! Bojojoin! Det kan give ham batterier, det vil så sige mere skade. Master Edwards! Han skubbede dem så også ind i Hvor højs. hurtigt, mamma! Ja, det gør jeg. Hvorfor? Det kan også Okay, gerne han så- dræbte højs. Det Det er bare mig, der har bygget, jo. Okay, så går jeg op Ja. og gør delirium. Nej, ind i hakket der i væggen. Ja. Hvor det kunne. Lige spille den. Bojojoin! Bojojoin! Bad guys. I'm bad. Farvel, Lasse. Guys. Hello? Okay. Mads, lad være med at gå ind i nogle boss rooms, indtil du har clearet alt. Og husk at bruge dit space, lige snart du har det. Vi ses, Lasse. Emil er en sand gamer, endda på hospitalet af. Stop dig selv. Vi skal derhen, Lasse. Hvor? Nå, der. Ikke noget. Hvorfor skal du være sådan en nederen person mod Emil? Jeg synes, det er fed kommentar. Der er ikke grund til, at du er så ond imod alle i verden. Nu er min saltede agurk. Hvis ikke du passer på, ikke? Så slikker jeg der, du ikke gider have mit slikket. Der er fight derovre. Anton, jeg kan ikke lide, at du bare smutter fra mig. Hvis nu jeg dør. Jeg dør nu, Lasse. Fuck for... Nej, det var bare sjovt. Hvis jeg dør, så dør Okay, Ah, du kan oj. ikke bare ramme ham med det. Død. Homing tears. Jeg fik en. Du skal dræbe den i midten. He's dead. han har jo en teammate et sted. Hvad siger du, Lasse? Jeg kan trylle. Brug dit space. Skyder noget, Anton. Kom her. Er nogen, der skyder? Og vi fik ingen. Den var fucking god. Ah, Du smed magician-kortet. Gjorde jeg? Tog jeg det? Ja, bare gå ind i det store rum der og brug det. boss. Tag death igen. Og så gå ind i det sådan der aflange rum i livet. Og så brug death derinde. Hans mate kommer. Fuck Emil, du er big win. Og samle magician. Mm. Fuck, jeg er langsom. Ja. Balls just exploded. Hvis du kan manage at få en firefly af den der bog der, så vil det være sådan en. Vi er optaget i, Fuck, hvad er det der? Nej, det var bare en boom. i 10 minutter. Vi tager lige game mere. Et game mere. Og så video, og så lidt video for i dag. Husk at
ellers så er det Space. like hvis Selina Gomez er en kæmpe... Bro, du sagde, du var 10-årig. Like hvis I elsker damer. Anton, det må du ikke sige. For hønæsten. Like hvis I er bøsse. Like hvis I ikke er bøsse. Nej, vi gider ikke have bøsser med. Hvis I elsker Fortnite, like. Ja, hvis I Yes, Fortnite, speed up. like og subscribe. Og del vores YouTube-kanal. Og del den til os mor. And share to your friends. And share to your friends. Bro, det kræver til første nedsæt med at have nogle friends. William, ser du bare som Hvad? ser du bare som Må du streame på Twitch? William, prøv lige at kigge, hvad jeg har sendt til dig. William, kig lige, hvad jeg har sendt til dig. Hvor Temperance? Hvad var det? Hvor er det der Temperance kort? Hvad er det, Lal? Hvad er Hvad det? var det? Det der? Det er til mig. Ja, En dejlig pige. er hun 15? Nej, hun er 12. Hun er 16. Den. Gå hun på din klasse? Untouchable, untouchable, ja. Ja. Nå, er enkelt at sige nu. Ja. Den er hertz 14, 13. Det er noget sgu. har de bedste. Mors pisse. Hey, tal pænt. Fedt sagt. Og velkommen til den her video. Fuck dig, Lasse. Silas. Nej! Hvad er det, du Nej, siger? sagde du F-ordet? Jeg sagde F-ordet. I bliver cancelled. Vi bliver smidt ud. Så kommer der et blø. Blø. Nope. Ja, så er vi en kol lige ind foran hver gang. Holy moly. Here, Lesser. I got a mini shield. Okay, my bro. Bro, hvad var lige hvad at sige? No, I say, okay, my bro. Some fit. Knocked. Vi der boss run. We got them, man. Hvad? They are so Så shit. det alt andet end bossmændene, så du får så mange familier som muligt. They are so bad that they look like an ass. Ja. Altid være toxic imod jer. Det er vigtigt, gutter og gutinder derude. Det er den. Property. What? Did you get a present? What? You see what I got? In the boss room. I got a Walla Wakba. Er du klar over, hvor kæmpe chok jeg fik der? Nej. Jeg var sgu lige ved at tisse i bukserne der. Se hvor stort et chok Just på nu. Lasse han fik. Lasse, kan du Skriv i lige 10 ord? kommentarerne fra 1 til 10. Hvor stor en chok. Er det kun dig, der ved det spørgsmål? Hvad så med byggeskilser? William, ser du? Altså, du waste. Du spiller lige så mange mats på det der. Nej, han gjorde ikke. Luk Han laver gutten, dobbelt mand. stairs, når det vil faktisk mest være effektivt at kun at lave en stair. Fuck dig. Okay, Hvad? guys. Man kun må sige, det er én gang i sit liv. William, dræb dig selv.
Okay, kys. Du ser What en pølse. the hell? Du er fandme en pølle. Puha, din produkter, William. Ikke kald mig en pølle! Du er sådan lidt en pølle. Lad være! Hvorfor skal du sige sådan noget der til min ven, var? Jeg sagde det til William. Den Til William er sgu ikke. acer folk. Her Lasse, hop på. Nej, Lasse. Der er så mange I'm gonna fucking get sten, men you. der er ikke en eneste tinted rogue, hvad fanden? Jeg kan mærke, at jeg skal se overflow i aften. Hold up, bro. Hey, William. Sådan noget. Hvad? Du skal ikke Hvis I tease gerne os vil med være det der. virkelig sindssygt til Fortnite, så bare se Overflow og Boku no Pico. Det er virkelig What? så på overflow. Hvis I gerne vil se noget på farm, så gå ind og søg Overflow. Og så er det også vigtigt, når I søger på det, så skriver I H-E-N-T-A-I. Yes. Silas, Ja. har du set, der kom en ny sæson af Goblin Slayer? Ej, det har jeg sgu ikke set. Hallo, varm. Ja. Red Slayer, det er vist Louisa. Hvad? Hvad? Er du klar, Lasse? Miau. Er du med på, skat? Og børn, aldrig prøv det derhjemme. Køre i en crosser. Aldrig køre på en crosser i vand. Uden hjelm, selvfølgelig. Aldrig prøv det. Stop her, Anton. Jeg hopper lige over på øen. Sådan noget. Oj. Survival. Der er en lige nedenunder os. Han er næsten død. Han er død. Silas, Hvad? så er du... Ja. Jeg holdt slet ikke øje med mit liv, fordi det var et sådan et hvor man ikke kunne se sit liv. Det er strangt. Isvæg, Anton. Du skal bare have... Vil du med, Lasse? betalt, Vi så skal får derned. du at donate 250 i... Det gør vi ikke. Hvem er det horny svin, der sidder? Der kommer en. Der kommer en, Lasse. Au, au, au. Du kan lide dine ligger. Hey, William. Oh no no. Oh no no no. Guys, det der, I hørte forkert. Jeg sagde ikke N-ordet der. Jeg sagde et koreansk ord, der betyder Nico. Det er ikke det samme som N-ord, guys, okay? Lasse, kan du godt lige sige det? I hørte det godt. Lasse, Jeg har allerede sagt William, du forstyrrer os. Fordi William, du gjorde så, vi tabte. Du skubbede vores serie. Okay, dreng. Eller guys. Ja, vi ved ikke, hvad for køn I er, fordi det er 2023. Og vi skal ikke... Og I kan være en vaskemaskine. Okay, så guys. Vi skal nok... Eller... Dem... Vi skal nok blive bedre, okay? En skøn dag kommer vi til at se jer. Tournament. En tournament med 25 millioner mennesker. Det var Mads, der sagde det der. Drenge, hvor holder vi? Så hvis det var det hele, så ses vi... Nikker, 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 nikker.